Goddag og velkommen til Monsterulens afsnit nummer 1. Godt. I dag skal vi snakke om sådan nogle myggearmbånd. Der ikke virker. Ja, det kommer vi til i videoen. Ja, hvad tror du sådan nogle myggearmbånd her kan? Ja, det er ikke nemt at vide. Men nu vil jeg fortælle dig det. Bam! De dræber myggene, fordi de ikke kan tage den dejlige lugt af citrus. Som det kan godt komme, altså. Men det her armbånd kan du simpelthen undgå myggestik. Det er helt præcis korrekt, du. Eller ikke. Ja, vi har en lille skid, der. Hey, don't bite me. Please, mosquito. Ja, fint, det står der på armbåndet. Men lån duer ikke. Jeg har fået et myggestik. Kom og se det. Jeg kan ikke finde det. Der. Hvor? Nå, der. Man kan bare over. Det er lige meget. Vi klarer det nok i næste afsnit. Hej!